Tillykke med din nyerhvervede Draftmaster fra UBH Nordica. Husk at lægge øllet på køl i minimum 12 timer før brug. Draftmaster, taphane og drykbakke pakkes ud og brugsanvisningen tages frem. Brugsanvisningen læses nu grundigt igennem. Herefter fjernes den lille skrue fra taphanen. Åbn fadelsanlægget ved at trykke på udløserknappen. Taphanen monteres på anlægget og presses i, til der lyder et lille klik. Sæt skruen i og skru den fast. Det hvide tryklåg fjernes ved at dreje det mod uret, til der lyder et klik. Den store gummipakning tages ud af beholderen. Ligeledes fjernes gummipakningen i det hvide tryklåg. Skyld herefter gummipakningerne i lunken vand. Bryst overskydende vand af, men tør dem ikke. Placer den store gummipakning, så markeringen ned/down vender nedad mod apparatets base og teksten udad mod dig. Den lille gummipakning skal vende med slidsen nedad mod det hvide tryklåg. Sørg for, at pakningen sidder rigtigt til hele vejen rundt. Tag nu din afkølede fustage fra køleskabet og fjern plastiklåget. Placer fustagen i beholderen med den sorte plastkrave udad. Slangen trækkes igennem hullet i midten af tryklåget. Tryklåget isættes ved at dreje det med uret, til der lyder et klik. Før slangen ind i hullet på beholderens åben front. Slangens ventil føres helt ud til taphanens spids, og ventilens krave fastgøres i hanens spor. Taphanen lukkes igen. Luk beholderen ved at vippe den forover, til der lyder et klik. Stikket sættes i kontakten, og der tændes for strømmen. Herefter tændes anlægget på tænd-sluk-knappen, hvorefter der vil lyde en brummende lyd, imens anlægget oparbejder det rigtige tryk. Bag på apparatet sidder ventilationsreguleringen. Den skal normalt stå på niveau 1. Placer drykbakken foran fadelsanlægget, og du er nu klar til at skænke dit første glas fadøl. Hold glasset let vinklet op under taphanen, så du får det bedste skænkeresultat. Glasset skal være rent og afkølet. Det er normalt, at det første glas fra fustagen kan være meget skummende. Skænk et nyt glas fadøl og sæt glasset på drykbakken, så øllet kan få det perfekte skum. Når fustagen er tør, slukkes for strømmen. Tryk på udløserknappen for at åbne anlægget. Når du åbner anlægget, vil trykket i beholderen forsvinde, og der vil lyde en høj susen, hvilket tager ca. 10 sekunder. Taphanen åbnes, og slangen trækkes ud. Drej det hvide tryklåg mod uret og tag låget ud. Den tomme fustage vil være sammenpresset og kan nu let aftages fra tryklåget. Den tomme fustage kan smides ud sammen med almindelig husholdningsaffald. Tag pakningerne ud af anlægget og fra det hvide tryklåg.
Beholderen tørres indvendigt med en fugtig klud, og pakningerne skylles i lunken vand, hvorefter de genindsættes i apparatet. En ny fustage kan isættes. Nu er fadelsanlægget igen klar til brug.